Det seneste år er der fundet bred opbakning til en ny vision for den danske musikskole. Ambitionerne er røget i vejret og kalder nu på konkret handling lokalt og nationalt. Det er nu et års tid siden, vi i Dansk Musikpædagogisk Forening fremlagde vores vision for musikskolen under overskriften Musikskolen for alle. Alle børn skal lære at spille i musikskolen. Efterfølgende er visionen blevet trykprøvet hos flere af Folketingets centrale kulturpolitikere og kulturministeren. Og alle synspunkter er delt på musikskolenforalle.dk. Gennemgående er der udtrykt sympati for visionen, og tiden er nu moden til, at tilbuddet om musikundervisning kommer til at gælde alle børn, uanset hvor i landet de bor og uanset deres sociale baggrund. På baggrund af den positive modtagelse fortsætter Dansk Musikpædagogisk Forening nu dialogen med kulturpolitikere landet over. Og vi gør det ved at præsentere en palette af konkrete mål og initiativer, der kan gøre vision til virkelighed. Vi ser frem til samarbejdet om realiseringen af en musikskole for alle.